Hej, jeg hedder Anja Otterstrøm og er forfatter, og jeg kommer på Roskilde Bibliotek den 27. februar og fortæller lidt om mit forfatterskab og læser op fra noget af det, jeg har skrevet. Jeg har udgivet to novellesamlinger. Den første hedder Enebørn og ser sådan her ud. Og den næste hedder En ikke ualmindelig bivirkning og ser sådan her ud. Mange af mine historier tager afsæt i det sådan lidt absurde univers, fordi jeg synes, det er et sjovt univers at skrive i, og man kan nogle andre ting, end hvis det sådan skal være meget realistisk. Nogle anmeldere har sammenlignet min historie lidt med Willy Sørensens ufarlige historier. En af mine noveller handler blandt andet om en kvinde, som bryder med sin mand, og beder ham om at flytte. Men i stedet for at flytte, så flytter han sådan set bare ind bag lænestolen i hendes lejlighed, og har så et parallelt liv der. Hun sørger så for at sætte lidt kiks og vand frem til ham, fordi han skal jo da ikke dø af sult. Men den novelle og flere andre noveller vil jeg læse op mandag den 27. februar kl. 17-18. Og der bliver også mulighed for at stille nogle spørgsmål, og jeg får en samtale med bibliotekar Anne Luther Torp om mit forfatterskab og hvad der inspirerer mig. Så jeg håber meget, at du har lyst til lige at komme en times tid og lytte med. Jeg håber, vi ses. Hej hej.